Hvorfor har du valgt en EUX-uddannelse frem for en eller gymnasial uddannelse eller en almindelig håndværkeruddannelse? Jeg føler, at der er mange flere muligheder for at få arbejde bagefter og for at læse videre med en EUX. Hvordan er det at gå på en EUX-uddannelse? Jamen, jeg synes, det er fint. Man får en hel masse forskellige viden, både gymnasiel viden og også håndværksfag. Viden inden for det. Ja. Hvordan er en almindelig uge? Altså, hvordan er den delt op, og er der mange lektier? En almindelig uge, det er, at vi mandag og fredag, der har vi gymnasielt fag, og tirsdag, onsdag og torsdag, der har vi så på erhvervsfagene. Og lektierne, nu er vi så på grundforløb 1, og det er ikke sådan voldsomt. Der er selvfølgelig nogen, men ikke voldsomt. Er EUX-uddannelsen, som du har forventet, og føler du, at du er bedre udrustet end en almindelig håndværker? Der er en hel masse afbræk i løbet af ugen indtil videre. Og det er ikke kun gymnasie, og det er heller ikke kun erhvervsfag. Og i og med, at vi har gymnasiefag, så føler jeg, at man bliver bedre udrustet, fordi vi har matematik på et lidt højere niveau, og man bliver også udrustet til at læse videre.